silent night, holy night. Hjertelig velkommen her til Louises Verden, og glædelig jul. Jeg vil fortælle dig, at herude hos mig i min gårdbutik, kan du altid finde den perfekte og den skønneste julegave i alle prisklasser. Du kan finde en kalendergave, du kan finde adventsgaver, du kan finde julegaverne, og vi laver også nogle rigtig, rigtig lækre kurve med specialiteter fra Djursland. Vi har sjovt nok kaldt den Djurslandskurven, og vi synes, at det er dejligt, at man kan hjælpe alle de små producenter på Djursland, ved at vi simpelthen kun sælger deres produkter i de her kurve. Det er en speciel ting at få sådan en kurv. Og kommer du fra Djursland og synes, at det kunne være en sjov ting, så var det i hvert fald værd at prøve. Kommer du et andet sted fra og gerne vil smage Djursland, jamen, så skal du da også prøve, det er helt sikkert. Du kan bestille alle mine varer inde på min hjemmeside, louisesverden.dk, og jeg pakker dem altid flot ind, og jeg kan sende dem hen lige hvor du har lyst. Du kan også komme i gårdbutikken, der får du selvfølgelig også det hele pakket ind, i noget rigtig fint julepapir, og lige som du har lyst til. Så jeg glæder mig rigtig meget til vi ses. Glædelig jul! Lord, at thy birth